Vi har skrællet 2 kasser med energidrik, og det går ikke så godt, fordi de er eksploderet. Kan du lige prøve at åbne for den der, den anden? Og lidt sådan, man kan se det. Du kan bare lige vifte den lidt. Shit! Se det oppe i loftet. Nej, jeg kan ikke se ud. Jeg kan ikke stoppe den. Jeg kan ikke stoppe videoen, Sabrina. Jeg må trykke pause. Hvorfor gjorde du det opad? Det gjorde jeg da ikke. Jeg kan ikke stoppe den. Den skal der stoppes. Ej, Nicolaj, hvad gør vi? Jeg kan ikke overskue det her. Hvordan står jeg videoen? Kan du stoppe den? Nej. Nej, vi skal have den her video. Ej, Nicolaj. Lad det overalt. Det er overalt. Ja. Ej, vi kommer aldrig i seng. Hvorfor kan vi ikke få den her stoppet? Kan du bare lige sætte den til opladning, simpelthen det ikke er faldet ud? Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Det er over det hele. Er det også for solen? Ja.